op af åen. Vi sejler ned Hvad så i det fede hippiesvin? Hvad fanden laver du? Jeg sidder bare og synger. Fuck you! Fuck! Hvad laver du, mand? Fuck you, dog! Fuck! Hvad laver du? Din fucking fucker, mand! Din fucking fucker! Nej! Fuck! Fuck you! Jeg vil ikke fucking pisse, mand! Hvad er det? Skal jeg bestille Tino køkken her til på mandag? Så det er fucking forretning. Hvad fanden laver du? Så var der forretning. Hvad der fuck nu dig, mand? Fuck! Dø nu, dit svin, mand! Fuck nu dig og din fucking hvidvaskede penge! Fuck nu dig, mand! Kom og hent en død forretningsmand. Hvad for fuck kan du ikke det, mand, din fede idiot? Jeg troede fandme, jeg kunne regne med dig. Hvad fanden tror du er? Fucking nar, mand! For helvede! Fuck, sker der?